Hvilke fordele og ulemper er der ved, at man laver den samme procedure, hver gang man skal have noget nyt IT? Altså at man gør eller bestiller det samme hard og software om og om igen. Fordelene er blandt andet, at man kender produkterne, f.eks. printeren, computeren osv., og man ved f.eks. hvordan det skal sættes op. Derudover bruger man ikke overflødig tid på at finde alternativer, der kan gøre arbejdet lige så godt. Ulemperne er, at man ikke kommer til at udforske andre produkter, der kunne være bedre end dem, man hidtil havde brugt. Derudover kan det også være, at ens hardware eller software kommer til at udgå og bliver for gammel til at kunne konkurrere mod konkurrenterne. Det er derfor vigtigt, at man hele tiden opdaterer sig på, hvad der er smartere værktøjer at bruge. En softwareanskaffelse er ikke en fysisk anskaffelse, men for eksempel et program, du installerer på din computer. Et meget normalt eksempel på en softwareanskaffelse, alle kender, er Microsoft Word. Programmet er ikke fysisk og kan ikke røres ved. Det er mere tilkøb til din hardware, for eksempel din computer. Det er aktuelt at opgradere sin hardware, fordi at det samtidig hjælper på softwaren. For eksempel kan man opgradere sin harddisk, så du får mere plads, eller købe ekstra skærme for bedre overblik. Alt dette gør hardwaren bedre og får softwaren til at udstå mere smart. Et eksempel på nyanskaffet software kunne være en ny opgradering af Windows, for eksempel Windows 7 til Windows 10. Der er sket meget med selve softwaren, og der er hele tiden kommet nye muligheder. Derudover kunne et eksempel på hardwareerstatning være en ny udgave af en computer. Projekter bør som udgangspunkt altid organiseres, og dette gøres bedst ud for projektorganisationen. Organisationen er opdelt i tre, og den består af selve lederniveauet, altså styregruppen. Her sidder styregruppeformanden, som også er projektlederen, og derved betaler projektet. I denne del aftales der, hvad der skal gennemføres, her laves scan-kort og mål for projektet. Derudover sørges der også for, at alle de nødvendige ressourcer bliver bestilt, og der bliver håndteret hårde konflikter. Under styregruppen er styringsniveauet. Her sidder projektledere, som også er direktøren for projektet. Her skabes der overblik og sikres fremgang i projektet. En opgave for projektlederen er at skabe motivation til medarbejderne og sikre, at målene bliver nået til tiden. Under styringsniveauet er det sidste niveau, som er det udførende niveau, eller medarbejderne, som også er kaldet projektdeltagere. Her finder vi de almindelige medarbejdere, der er dem, der arbejder og har fingrene i projektet til dagligt. Medarbejderne er alle ambassadører for projektet, og de skal være veluddannede til deres arbejde og vide, hvad de laver, for at projektlederen når sine mål og styregruppen bliver tilfredse. De mennesker, der er repræsentanter for en virksomheds nye IT-system, er også dem, der har mest styr på systemet. Derfor er det en god idé at have en repræsentant med, som kan hjælpe, hvis der pludselig sker noget uforudset. Det er også repræsentantens job, at alle får en god oplevelse ud af det nye system. Min mening omkring, hvem der bør vælge en brugerrepræsentant, er, at det skal være en repræsentant, der er valgt af medarbejderne i virksomheden. En brugerrepræsentant er en person, der skal stå i spidsen for medarbejdernes meninger og skal derfor også vide, hvordan medarbejdernes rutiner, arbejdsprogrammer med mere fungerer. Derfor nytter det intet, at det er en udefrakommende person. En brugerrepræsentant er den medarbejder, der repræsenterer de medarbejdere, som skal bruge det nye system i deres hverdag. Derved er brugerrepræsentanten en person, som er blevet valgt af ledelsen eller medarbejderne, og er derfor medarbejdernes repræsentant, der har lov til at bestemme på vegne af sine kollegaer, når beslutninger skal tages. For eksempel kan han eller hun tale for andre løsninger, der vil gøre det nemmere for kollegaerne at løse en opgave. For eksempel brug af nye programmer med mere. Brugerrepræsentanten har den fordel at kunne tale på alle medarbejdernes vegne, og derved præge en beslutning, så alle medarbejderne bliver glade, og dette kan ikke garanteres, da repræsentanten altid har kollegaerne med i sine overvejelser. Nogle arbejdsmæssige fordele ved at etablere et IT-system til personaleadministration vil være, at man får samlet og lagret alle oplysninger på et og samme sted. Derudover får man måske ovenikøbet mere plads,
ved udryddelse af mapper og andre dokumenter, plus at man får opgraderet sig fra en manuel løsning til en IT-løsning, der er mere sikker på den lange bane. Nogle af de mere negative konsekvenser kunne være, at man fratager nogle arbejdsopgaver fra andre medarbejdere. Derudover vil nogle medarbejdere måske også have det lidt svært ved, at det kun er én person, der skal tage sig af denne opgave. Der vil måske også være brug for at fyre medarbejdere, da opgaverne bliver nemmere og hurtigere løst af det nye IT-system.